finns. I got this. Muffins. Not again. Dejligt.
Hi, Muffins. Ja. Det skulle åbenbart regne hele dagen i morgen, men der står der på cirka 21 grader, for så er det på koldt i shorts. Det er svært lige at sige, at kommer op og an på, hvad jeg skal lave. Jeg tror måske bare, at jeg skal strømbukse med shorts. Oh.